Hi YouTube, velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Undskyld, der ikke har været nogle videoer i rigtig lang tid. Det er fordi, jeg ikke vidste, hvad jeg skulle filme, eller hvad jeg skulle lave af videoer. Så ja, nu vil jeg gerne vise jer, hvad jeg har købt i Bilka. Det er alt sammen den her pose. Ja, det er godt den næste pose, men det var det, jeg havde herhjemme. Og det der er købt i Bilka, men det er det, der er købt i Bilka. Alfa vil jeg vise jer. At jeg købte den her, det er en japansk sodavand med blåbærsmag. Det er første gang, jeg smager den her, og den smagte vildt godt. Den kan jeg godt, undskyld, at solen er lidt mærkelig, men det er fordi, jeg ikke lige har rullet mikadinen ned, men det er også kun mig, I skal se, så det gør heller ikke noget. Så ja, den, og jeg har givet den et, jeg har rated den fra 1 til 10. Og jeg giver den 10. Så nu kommer det, jeg har købt i Bilka. Allerførst har jeg købt den her kjole. Det er sådan lidt, ja, nu dækker jeg lige mig selv. Men det er sådan en cowboy kjole-agtig noget. Så ja, prisen. Den kostede 200. Så jeg købte det her sæt. Først ser jeg lige bukserne. Og det er sådan noget leopardprint. Og så er der lommer i. Og jeg vil ønske, at I kunne mærke det her. Det er så dejligt blødt. Og her er blusen. Så ja, det kostede også 200. Og nu det der er i posen. Jeg tager bare alle random ting op, så kigger jeg på det. Så har jeg et par leggings. De koster 59 kroner. Og jeg behøver sikkert vise det. Det er også bare et par sorte leggings, ligesom det andet. Så har jeg købt den her. Det er en parfume. Eller en body mist. Jeg ved ikke, det er ikke helt. Men jeg prøvede den lige. Og den dufter fantastisk. Jeg vil ønske, at det kunne dufte den her. Jeg kender ikke mærket. Mærket hedder AQC. Og eller selve navnet på parfumen, den hedder Love on the Iceland. Ja, det står så spejlvendt for jer. Flot. Men ja, den er lyserød, og jeg elsker lyserød. Så har jeg købt den her. Undskyld for det virkelig dårlige lys. Det er en Head & Shoulders. Hårcharme. De er døjt meget med skæl. Dufter citrus. Dufter vildt godt. 2 sekunder. Prøv lige at gå hen og rulle mikadinen ned, så jeg lægger. Ja, meget bedre. Så kan vi den her hætten. Shoulders med citrus. Så købte jeg så en her. Og det er sådan en duftfrisk. Jeg har en duftfrisk maskine ude på mit badeværelse. Men det er sådan en bomuls. Ja, undskyld, hvis mit hår ser fedt og ulækkert ud. Så er det jo, fordi det er fedt og ulækkert. Skal I bade i aften? Men det er fordi den duft, jeg har derude, den dufter forfærdeligt. Det er sådan en bomuldsduft, den giver mig hovedpine, og jeg synes bare ikke, den dufter godt. Så jeg prøver lige at gøre sådan her. Den her duft kan jeg godt lide.
Og duften, den hedder... Cherry Blueberry... Jeg kan ikke engelsk, så... Et eller andet med kirse. Så har jeg bare... Ja, så de har lukket en kedelig ting. Det er bare en opvaskebørst. Så forresten bor jeg i min lejlighed eller et bofællesskab for voksne. Så ja, så manglede jeg lige en ny opvaskebørst. Og så har jeg købt endnu en Head & Shoulders med æblen. Og den dufter også godt. Så... Ja, den er på 150 mg. Eller milliliter, og den er også på 250 mg. Eller milliliter. Så... Ja, de koster 20 kroner per styk. Den koster vist 44-45, men... Lidt dyrt, og det er det her mærke. Så spørger vi en for jer, så kan jeg lige så godt lade være med at vise det. Ja. Og det var alt for den her video. Jeg svarer ikke på hate eller dårlige kommentarer eller noget som helst. Jeg svarer kun på gode kommentarer. Og I må meget gerne komme med nogle videoforslag nede i kommentarfeltet. Og husk at give den her video et like. Ellers så må I have det mega meget så godt, til vi ses i min næste video. Hej!